Det er jo en fantastisk dag i dag. Vi tre får lov at overleve. Det er skønt. Hvornår fandt I ud af, at det blev reddet? Jamen, det gjorde vi torsdag. Det var en ekspert over fra København, der sendte os en dejlig lang e-mail omkring de træer i Danmark. Det er en, der hedder Bo Steffensen, ude i Odense. Jeg havde givet et hint om, at det store træ skulle fælles. Er det ikke heldigt? Dejligt! Hvad så dem, der nu er deroppe og beskærer? Hvad er det for nogen? Jamen, det er jo skoventreprenører. De har fuldstændig forstand på, hvordan man beskærer træer. Det er jo dejlig dag i dag, ja, hvor det kun lige skal beskæres.